Du lytter til Radio Skive, og i dag der tager en tur på Freja Transport her i Skive, og sidder også her med direktør Jørgen Hansen. Historien omkring Freja Transport, kan den fortælles kort eller lang? Den rigtige historie, den bliver rigtig lang, så vi vil forsøge med den korte. Vi sidder jo her på hjørnekontoret, som det kaldes, fra postnummer 7800, som vi hedder andre steder i koncernen, og kigger ud over Limfjorden. Og i dag er jo helt fantastisk med cirka 30 grader og en let brise, så smukkere bliver det ikke. Og det er nok en af årsagerne til, at vi også fastholder at blive boende her på Viborgvej 52. Det er den udsigt, vi nyder at have hver eneste dag. Men historien går tilbage til den 1. april 1985, hvor vi startede, mig og min daværende kollega Fred Alstrup, desværre gik bort fra et par år siden. Og vi startede to mænd her den 1. april og sendte de første biler til Sverige. Den 1. juni, der kom Kirsten til, og hun har været her lige siden. Fred stoppede desværre i 1996, da han var igennem en besværlig personlig situation med skilsmisse og så videre. Så på det tidspunkt, der blev jeg enig af butikken. Vi er jo som sagt nu ikke bare i Skive. Vi startede et kontor i København i 1990, og i 1996 foretog vi vores første opkøb, som blev et selskab, som hed Spedition Nørgaard, og der voksede vi fra 45 ansatte til 90 fra den ene dag til den anden. Siden er det blevet til lidt vækst ud i Skandinavien. Vi var i begyndelsen af nullerne blevet offer for det, vi kalder den nordiske postkrig, hvor både finske post, norske post og danske post og svenske post mente, at de skulle erobre logistikverdenen for offentlige midler. Vi andre har aldrig rigtig forstået, hvorfor det skulle til, men sådan er det blevet. Og de har stort set brændt snuden alle sammen, og senest har vi jo alle sammen læst, at den danske PostNord, dansk-svenske post, har fået tilført 2,4 milliarder af skatteborgernes penge til at yderligere konkurrere med private transportlogistikker som Freja. Men fakta er, at da vi postkrisen startede der i begyndelsen af nullerne, der så vi os selv til, at vi var nødt til at brede os til andre lande, også hvis vi fortsat skulle klare os. Og derfor kom vi til Finland, hvor vi købte vores samarbejdspartner derop i 2003. Det hed Maja Meri. De var dengang 5 ansatte og omsat 3,5 millioner euro. I dag er det 45 ansatte og omsat sidste år 77 millioner euro. Siden kom vi i 2006, blev vores daværende partner i Norge solgt til Finske Post. Og der måtte vi købe et lille selskab i Norge, der hed Spedition Norge, som senere blev omdøbt til Freja. I 2006 blev vores daværende svenske partner købt af Norske Post, og derfor måtte vi etablere os selv i Sverige den 1. januar 2007, og det gjorde vi ved at hente nogle folk fra nogle af vores kolleger, og derefter så foretog vi en række opkøb i Sverige, i både Helsingborg og i Stockholm og i Växjö, og det samme gjorde vi senere i Norge i ultimo 2007, hvor vi købte et selskab med Nordisk Express. I dag er vi så også i Polen, fordi vi købte et selskab, et dansk selskab, der hed Transcargo, som havde 4 afdelinger i Polen. Vi er i Stettin, vi er i Gdansk, vi er i Warszawa og vi er i Lodz. Og under rejsens gang er der så også kommet et par kontorer til i Kina, så vi er også i Shanghai og i Guangzhou ind mod Hongkong. Vi er i alt i dag 750 medarbejdere, og vi omsætter ca. 3,3 milliarder danske kroner i 2018, når vi har lagt det sammen. I dag er faktisk en lidt speciel dag den 1. juni, fordi Transcargo, som vi købte 1. januar, og Freja fusionerer i dag, således at Transcargo-navnet ikke forsvinder, men det bliver fremadrettet et binavn til Freja, og alle de nye kolleger, som vi fik fra Transcargo, de arbejder i dag for første gang i Frejas IT-system. Vi kalder det D-dag, og det håber vi på, at det bliver en stor succes fremadrettet. Så er der måske nogen, der er lidt nysgerrige. Hvad kører I rundt med? Ja, alt fra kæmpe store skibspropeller, hoppebassiner til en luksusjagt og til hængende svinefiléer fra Danish Crown. Derimellem så er der også lidt medicin. Blandt andet i dag har jeg underskrevet en stor kontrakt med Teva, som vi vist alle sammen kender. Vi opbevarer cirka alt, eller vil sige, at det medicin, der kommer ind til Norge, der passerer cirka 40% af det, vores pharma lager i Norge. Og dermed så kører vi også rundt med noget medicin. Så alt fra kæmpestore maskinkonstruktioner
for når Andritz skal bygge en papirfabrik, eller når Vertila skal sætte en kraftstation ind på en græsk ø, og så ned til små kapsyler med medicin. Hvordan kan I blive ved med at udvikle her i transportsektoren? Det er jo sådan, at vi ser jo som hele tiden, hvad kan vi gøre anderledes? Hvad kan vi gøre for at differentiere os? Det vi gør hos Freja, det er, at vi prøver på, hvor tæt på kunderne lytter på deres ønsker. Derudover så har vi udviklet nogle IT-systemer sammen med nogle af vores partnere, som gør, at vi var her i 2010-11 first mover på et fuldt overvågningssystem, således at vores kunder kan følge deres gods på vores biler, uanset hvor det er i Europa. Det er den måde, vi prøver på at differentiere os fra de andre på. Og det er jo også en måde at skabe tryghed for kunden, at de kan følge deres varer. Ja, vi kan i hvert fald ikke bilde dem historie på ærme, fordi de kan selv logge på og se, hvor vi er henne. Så det der gammeldags historie med, at nu er chaufføren så over, og nu har han kørt i stykker osv., den holder ikke længere. Nu var du selv lidt inde på det her i starten, da vi sad og snakkede, men hvor stor betydning har det for jer, at I ligger her i Skive? Hvis vi kigger på den sådan rent fysiske operation, så har det ingen betydning, at vi er i Skive. Andre store virksomheder, koncerner, de outsourcer deres funktioner til Polen, og nogen gør det til Indien. Jeg vælger at sige, at vi har outsourcet det til Skive, fordi det er et så fantastisk personale, vi har her. Der er ingen sygefravær, der er en høj grad af loyalitet mod virksomheden, og så har vi det med den mest fantastiske placering, som vi overhovedet kan finde i Skive, eller i hele Danmark, her med udsigt til Limfjorden. Her til sidst, Jørgen Hansen, hvordan ser det ud for Freja Transport om 10 år? Nu har I jo været igennem nogle store skridt her, men kan I blive ved? Ja, det kan vi godt. Det tror jeg på. Som sådan har vi jo aldrig egentlig haft en decideret vækstambition. Vi har haft en ambition om at gøre det en lille smule bedre i morgen, end vi gjorde i går. Og hvis vi kan blive ved med det, så er der jo egentlig ingen fantasi for, hvor store vi kan blive, eller hvor godt det kan blive. Det er stadigvæk sådan, at uanset om vi er 750 ansatte og omsætter 3,3 milliarder, så er vores andel af det europæiske transportmarked under 0,001%. Så det er uendelige vækstmuligheder. Og vi kan bare se sådan en virksomhed som vores storebror DSV, de har gjort det fantastisk, men de har stadigvæk under 1% af verdens transportmarked, selvom de i dag er 40.000 ansatte. Så hvad jeg kan høre, dit mål er måske at komme over de 1%? Ja, det har jeg ikke et mål om. Jeg har stadigvæk kun et mål om, at hvis vi kan gøre det en lille smule bedre i morgen, end vi gjorde i går, så vil det blive en succes for både medarbejderne, for Freja og vores kunder og samarbejdspartnere. Jørgen Hansen, tak fordi I må kigge forbi Freja. Velkommen.